Har du mødt sådan nogen før, Latsapon? Ja, det kunne godt være en drømmestjæler. Det kan også godt være, at de bare vil beskytte dig. De ved bare ikke, hvad det er for noget. Og det ukendte, det er at sige, jeg tror ikke bare, du skal lade være med det. Det vil du da nok ikke kunne. Og så er der nogen, Gud, tror du ikke, jeg kunne? Nej, du plejer jo aldrig at være dygtig til noget. Og så kan du ikke huske den gang, hvor du gjorde et eller andet. Altså, så, og det er sådan nogle, at der kan plante små frø ind, og så kommer noget andet og siger, nej, du duer da ikke til det. Så begynder man at tro på det. Så det er egentlig meget bedre. Det er egentlig meget bedre at have nogen, der bakker en op og siger, Lasse, jeg ved, at der er meget mere i dig. Og jeg kan huske, at du gjorde det, og det gode der, så op på dupperne igen, ikke? Altså, det er det modsatte af drømmestjælere. Det er nogle, der støtter. Og sådan burde de være. Og nogle gange så tror vi, at vores venner er sådan der, og vores familiemedlemmer er, men der er nogen, som faktisk også er lidt misundelige, hvis du lykkes. Fordi hvis de sagde nej, fordi de troede ikke på dem selv, eller de troede ikke på det, eller de troede ikke på, at de kunne udvikle sig. De har fået nogle forkerte mønstre ind. Og så er de faktisk glade for at have nogen tilbage i klubben, hvor vi kan sidde og snakke om, at det er da også for dårligt og sådan noget. Ikke? Så det drømmestjerne, det er en af dem. Og den næste, den hedder, var han det? Ja. Og, og, ja, ja. Så kan hun da holde tilbage med dårlige karakterer. Nej, nej, okay. Det kunne hun dog ikke. Nej, nej. Wow. Jamen prøv at høre her. Det er i virkeligheden det værste, du kan gøre ved et menneske, det er at få dem til at tro på, at de aldrig bliver til noget. Den største gave, du kan give folk, det er faktisk at tro på dem, så kan de meget mere. Og de har brug for opmuntring. De har brug for nogen, der ser, jamen, du er da rigtig god til det der. Ja, synes du det? Ja. Nå, men så får man faktisk lidt energi. Og når man får en energi til at gøre noget, så kan man faktisk lykkes. Så der er en anden sætning, som jeg lige vil prøve at gøre tydelig her. Det, øhm, det er sådan set lige meget, om du tror, du kan, eller du tror, du ikke kan. Så får du ret. Så hvis du tror, du ikke kan, så gør du ingenting for det. Hvis du ikke tror, du kan lære at spille guitar, så øver du slet ikke. Du køber ikke engang en guitar, for du tror ikke, du kan. Og så fik du jo ret. Men hvis du tror, du kan, så kan det være, du køber en guitar. Og hvis det ikke lige lykkes med det samme, så siger du, hvad skal man gøre? Og så snakker man med nogen, der har prøvet det før, og så siger man, ved du hvad, lad mig prøve at se, om du kan holde takten og sådan noget der. Der er egentlig ikke noget igennem i talent, men du skal øve. Skal jeg øve? Kan jeg ikke bare trykke på en knap? Nej, desværre, du er nødt til at øve. Okay, men så øver jeg. Og så bliver du god, og så lykkes du med det. Så det er sådan set, øh, tror du på dig selv, og hvis der er nogen, der kan påvirke dig til at tro, du ikke kan, så kan de stjæle drømmen fra dig. Det næste D, som man kan møde her, det hedder disappointment. Skuffelser. Og den kan, så er der en tredje en, der hedder doubts. Tvivl. Du kan jo tvivle på dig selv. Så det minder lidt om det, som vi snakkede om før, ikke? Ej, jeg tvivler ikke. Jeg tvivler på mig selv, om jeg nogensinde kan starte en eneste op. Og derfor må jeg nok hellere begynde at lave noget andet, og så får man den fjerde, og den hedder distractions. Du kan have alt muligt potentiale i hele verden, men hvis du hele tiden har noget, der tager din tid, der distraherer dig for at komme derhen, hvor du gerne vil, så når du det ikke. Fordi
der skal bruges noget tid, der skal bruges noget fokus. Lad mig prøve at give dig et eksempel på, hvordan de her fire, de kan spille sammen. Forestil dig, her har vi en ny partner. Og han er fyr og flamme, han vil gerne derhen. Så går han over til naboen og siger, prøv at, nu skal du tegne op her i Cincino. Og så siger naboen, det var godt nok en hurtig præsentation, og den dækker slet ikke mine behov for at forstå, hvad det drejer sig om. Men jeg forstår, at hver gang man skal gøre noget, så er der altid to ulemper. Og de ulemper, det er, et, man skal måske bruge nogle penge, og det gør ondt at gribe ned i lommen. Så hvis jeg kan undgå det, så vil jeg gerne det. Jeg vil gerne have haft nogle penge i lommen, men hvis det koster noget, så gør det ondt for mig at tage penge op. På den anden side, hvis jeg får flere penge ud af det, end det jeg bruger, så får jeg fordelen i stedet for. Så derfor kan man lave en ulempe- og fordelsliste. Jeg kan kun komme i tanke om to ulemper. Den ene, det er, at man skal have nogle penge op, men egentlig i Cincino, der lægger du som partner som et depositum. Og hvis du så gider at gøre indsatsen, og det er den næste ulempe, det er, hvis man skal gøre noget. Det er også en ulempe. Man skal bruge noget tid. På den anden side, hvis man kan finde på noget at lave, som vil komme til at give en mere tid, jamen så har man jo pludselig den fordel, at man vil gerne have noget mere tid. Så spørgsmålet er, hvad de ser i det. Så det er noget med tankerne og alt det her, ikke? Forestil man går til naboen, han siger, så her har vi en ny partner, så går han hen til naboen, og så siger han, nu du skal bare tegne op her, det koster 10.000 eller sådan noget lignende, ikke? Og så siger han, nå, det var for lidt information, så nu går naboen ud, nu tegner en sky her, nu går han ud på internettet, the cloud der, ikke? Og, og så skal han læse noget, og se om han kan finde noget negativt. Og du vil altid finde det, du leder efter. Hvis du leder efter noget positivt, så finder du noget positivt. Hvis du finder leder efter noget negativt, så kan du finde noget negativt. Og der findes folk ude på nettet. Og det har du lige prøvet med sang. Der var en, der skrev noget om noget pyramide noget. Og det vidste sang jo ikke rigtig helt, hvad det var for noget. Men det lød ikke godt, når han skrev det. Kendte han ham derude? Nej, men han troede, Google var hans ven. Ham derude, han er jo en drømmestjæler. Og er måske ligefrem en snedig drømmestjæler. Og han har det simpelthen så godt, hvis han kan stoppe nogen fra at gøre noget godt. Så herude, der findes nogen, som er drømmestjælere. Og hvis de får stoppet naboens drøm, som egentlig ikke var defineret nu, så det var kun et lille træ, han havde. Så han mødte som det allerførste en drømmestjæler, fordi han ville begynde, eller måske i virkeligheden, så kendte han en anden en her, og han gik ud på nettet. Og så siger han, er du rigtig klog, nabo? Det der, du inviterer mig til, det er vist nok sådan noget pyramide, noget farligt noget. Er du rigtig klog? Og så siger naboen, det var da godt, jeg fandt ud af det nu, fordi nu er jeg ude og præsentere selv, uden noget uddannelse, for en ven, jeg havde, og han var ude og snakke med en herude på nettet, og han så ud som om, at uden at der var nogen af os, der kendte ham, at det var vist nok noget farligt noget. Og nu er naboen rigtig sur på den nye partner her. Og hvad sker der den nye partner? Han bliver rigtig skuffet, fordi naboen så egentlig meget interesseret ud. Men nu får den nye partner en disappointment, altså en skuffelse over naboen, at han havde været udsat for en drømmestjæler. Han forstod slet ikke scenariet nu. Så derfor er de første 48 timer, det er det farligste tidspunkt i en potentiel partners liv. Eller en ny partners liv. Det er derfor, vi bliver nødt til at hjælpe dem lige til at starte med at finde ud af, hvad er det, hvad er hoved og hale i det her. Og det vil sige, at nu bliver han fyldt op
med doubt. Alle dem, jeg har snakket med, det er godt nok kun én person, men alle dem, jeg har snakket med, de har sagt nej, så jeg er skuffet. Og nu begynder jeg at tvivle på, at hvis jeg overhovedet snakker med nogen som helst mere, så vil de nok også give mig en skuffelse. Og det tør jeg ikke. Så nu begynder jeg at lave noget helt andet. Nu bytter jeg min tid for penge hen på arbejdet. Og så har han distractions. Det er altid en af dem her, men det er klart, at hvis man gør det på den her måde, så kan man pludselig blive ramt af alle fire på en gang. Så skal de til at lave beslutninger, som ikke er kompetente, eller altså på ufuldstændig informationsgrundlag. Derfor, da jeg sad og snakkede med hvad hedder han, Sang, det første dag, jeg kunne mærke, at der var et godt flow, han var egentlig med. Så sagde du noget, og det var ikke fordi du mente noget, men jeg hørte noget andet, og vi havde ikke snakket om det. Men det var godt, at du har den her selvstændighed, så du tager initiativ, du sagde, nu skal du til at finde ud af, hvad det er for et firma. Og så tænker jeg, hvis ikke det er os, der gør det nu, og han får at vide, at han skal det, så går han ud på nettet. Og ude på nettet kan man altid finde sådan nogen. Så jeg tænkte, åh nej, det er egentlig meget bedre, at vi går det der igennem, og måske siger, man kan møde sådan nogen der. Men her er, hvad det er, ikke også? Og det sjove, og jeg vil ikke sige det sjove, men det er bare sådan en, jeg har bare noget erfaring på en eller anden måde, ikke? Så jeg vil ikke sige, nu skal du hjem og finde ud af, hvad det er for et firma. Det er mig, der skal præsentere det. Men vores tid var jo ude på det tidspunkt der, ikke? Og jeg skal... Hva? Og, lige præcis. Men når nu, at vi skulle skilles der, og det var der, vi stod, og hvis vi bare lige skulle runde af med nogle ord, så var det, du sagde de ord der. Jeg er ikke ude på at klandre dig, men vi kan jo... så jeg kan godt lide din selvstændighed, og du finder på nogle ting. Men selvfølgelig her til at starte med, der skal du bare læne dig enormt meget op af mig. Fordi jeg tænker, åh nej, nu skal han selv ud og sidde og blive kastet mellem ulvene derude. Og jeg kunne sige, sådan, du skal ikke gå derhen, for der er ulve lige der. Ikke også? Altså, så ja, lige præcis. Ja, ja, lige præcis. Ja, ja, altså, så fordi, at der er noget, hvor jeg pludselig kan se, man får en påvirkning, som skubber i en retning, hvor de ikke er klædt på endnu. Ikke også? Men der er også nogen, der siger, nu kan du prøve at gå ud og se, om du kan starte nogen op. Jeg siger, nej, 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 nej. Fordi jeg ved, hvis de forsøger at gå ud og tegne nogen op nu, så vil de ikke starte op, fordi den person, der kommer, er fuldkommen inkompetent, og det kan de godt mærke. Og de har ikke tydelige visioner og styrke, tro på det endnu. Men altså, så det er ikke for at klandre nogen, det er bare noget med at bare være opmærksom på, at der er noget her, som og vi kan snakke om, hvad skal vi sige til dem næste gang, ikke? Altså, så det er derfor, vi har det, der hedder plan, do, check, og adjust. Altså, vi planlægger at holde nogle møder, og hvad gør vi så? Så holder vi nogle møder, det er do, og så går vi hen og så siger, check, hvad gjorde vi godt sidste gang? Du gjorde masser af ting gode, og så siger adjust, er der noget, vi kan justere for at lige blive en tand skarpere. Og nej, nej, og det er faktisk det system, jeg altid lærer op i. Vi skal altid reflektere, fordi der er garanteret noget, der var godt. Der er garanteret noget, vi kunne blive endnu bedre til. Altså, fordi der er ingen, der starter som verdensmester. Der er ikke nogen, der starter med at have erfaringen. De skal først til at have erfaringen. Men hvis du bruger Connie eller mig, så har vi lidt erfaring på nogle ting.
Og den skal du selvfølgelig bare læne dig alt muligt op af, du kan. Selvom du tænker, at du godt vil kunne nu. Men det vi kan gøre, det er, at når vi skal holde nogle nye præsentationer, nogle nye møder, og så siger du, nu vil jeg gerne hjælpe lidt med, så lad os snakke om, hvad kunne du hjælpe med til? Fordi så kan du forberede dig på det punkt, for eksempel, ikke også? Så det er den der udvikling, vi kører igennem, og det har jeg også lagt op til i den der kompetencelogbog, ikke? Hvor man siger, hvad for et uddannelsesniveau fra 1 til 4 er man på nu? Er du allerede oppe på 2, hvor du gerne vil hjælpe lidt med og sådan noget? Og det er også godt at forberede sig på at hjælpe med, fordi så sidder man jo også og, og gør sådan nogle gode tanker. Men altså, anyway, øh, den er ikke lukket med sang, men han fik, øh, altså vi skal følge op, altså opfølgende er meget vigtigt, og jeg tænker på, til at starte på, der er det meget vigtigt, fordi nu har han jo mødt en drømmestjæler der med de der pyramide misforståelser der. Og så fortalte jeg ham godt nok noget nu, men han vil måske gå ud og forsøge at søge lidt mere på det. Og da vi ikke er der nu, nu er der allerede gået 2 dage, og så går der måske 2 dage mere, så kan han altså falde i kløerne på sådan nogen. Der var specielt en udfordring op i lige præcis i Finland, som ødelagde det for nogle partnere deroppe, fordi at der var en eller anden, der havde været indsat eller ansat et eller andet sted, og han råbte op omkring et eller andet der, så det var sådan, der var selvfølgelig ingenting i det, men de var bare lidt uforberedte dengang. Så der hænger stadigvæk noget på nettet et eller andet sted. Så selvom det måske kommer på side 20 under Google, så vil det stadigvæk findes noget, ikke? Og søger efter det. Så genkender Google, når det er noget, du har søgt efter før, nu kommer jeg op med nogle forslag til dig, for det er noget bare åbenbart noget, der har din interesse. Og det er jo så på godt og ondt, ikke? Og her kan det være i den onde del. Men altså anyway, så og derfor så har du også fundet ud af, den der med pyramidemisforståelsen, den skal jeg have lært at tegne selv. Og jeg kan egentlig godt lide at tegne den, fordi det, der sker jo, hvis du har tegnet, kommer med en trykt side, mens du sidder og fortæller om noget af det her op, så sidder folk og kigger hernede. Og så, mens de sidder og kigger hernede, så hører de ikke så meget efter, hvad du siger her, fordi det er svært for os at multitaske, når det kommer til stykket. Så jeg kan godt lide at tegne, fordi så får vi den logiske udvikling på det, i den rækkefølge, vi snakker om det. Selvom jeg ikke er særlig god til at tegne, så er det forståeligt. Men prøv her, hvis jeg vil tegne skide godt, så vil jeg have et problem. Det er, at folk siger, at han tegner simpelthen så godt, så det er nok nødvendigt for at kunne lykkes med Cincino, og det kan jeg altså ikke. Så altså kan jeg ikke lave Cincino med succes, for jeg kan ikke tegne lige så godt som ham. Det er nemlig det, jeg siger. Så folk de sidder hele tiden og leder efter, er der en grund til, at jeg ikke kan lykkes med det her? For så kan jeg lige så godt lade være med at gøre det nu. Ikke også? Nej. Ja, ja. Og nu snakker jeg, og det er jeg også sikker på, nu snakker jeg bare om, når nu vi går ud og snakker med nogen, eller har en ny partner, så er der en regel. De første 14 dage, når vi starter en ny partner op, og vi har ikke startet nogen ny partner op endnu, men det kunne jo være sange, det kunne også være nogle helt andre, og det skal vi hen og kigge på, hvor mange skal vi snakke med, for at ligesom få den bevægelseskraft, der skal til. Det kommer vi til om et lille øjeblik. Men det er rart at vide, når vi snakker med nogen, fordi ligesom hvor du snakker med nogen, og så siger du, nu skal du hjem og finde ud af det der. Det gør du selvfølgelig af den bedste intention. Øh, men, men du ved ikke, han kan endnu, at han kan hoppe ind i det der. Så det er rart at vide, hvad der kan få. Så nogle gange, så er det ikke dem, du snakker med. Det er faktisk deres rådgiver.
Og deres rådgiver, det kan være en god ven, det kan være deres ægtefælle. Hold da fast, hvor er der mange ægtefæller, der har dræbt dem, vi har snakket med. Men hvorfor vil jeg altid helst have ægtefællerne med? For jeg ved, de er rådgiver. Men hvis de er med til møderne, så har de måske nogle spørgsmål, og de kan ikke svare på dem. Manden kan ikke svare på det. Øhm, men det kan jeg, og det kan du lige om lidt, og det kan Connie. Så derfor det Må er jeg godt vigtigt. lige bryde ind her? Ja, Altså, jeg har et eksempel på en kvinde, som synes, at det her, det var bare fantastisk, og hun synes, vi har de vildeste, lækre produkter, men hun havde en negativ mand, og, og han havde bare fast besluttet sig på, at det her, det var ikke en god slags forretning. Og han ville ikke snakke med nogen om det. Han ville bare punke hende, og det gav sådan nogle dårlige vibrationer imellem dem. Så nu er hun stoppet. Ja, men de men er prøv at der. høre, ja, men prøv at, når vi sidder ude i nogen, så kender vi faktisk ikke deres ægtefæller. Nogle gange, så Nej, kan man også sige, hold da fast, hvor er det svært at være kvinde i det forhold der. Fordi ja, det er det. manden vil hele tiden forsøge at hæmme hende. Hun skal altså ikke komme i gang med noget. Fordi sæt nu, hun kom i gang med noget, og hun så tjener penge, sine egne penge. Så kunne det være, at hun siger, så behøver jeg ikke holde ham ud mere. Så der kan også være noget der, ikke? Men hvis nu, altså, så pludselig kan man få sådan en der, og nogle gange, ja, nu tænker jeg på et andet tilfælde, hvor jeg er ude sammen med en partner, og så er der et emne, og ham der, emne der, han er bare verdensmester, ikke? Han har bare det hele. Hans mund, den siger, ved du, jeg er bare, jeg kan, og så tænker man, nå, og så siger jeg, skal du ikke, skal vi ikke tage din kone med på mødet? Nej, nej, nej. Det er mig, der tager beslutninger herhjemme. Og sådan i bagklogskabens klare lys, så kan jeg sige, hvorfor har han så meget brug for at forklare, hvor stærk han er, og det er ham, der tager beslutningerne? Det er måske fordi, det er det ikke, når det kommer til stykket, men han vil gerne have det her billede. Og det, der så sker, det er, at vi holder et møde med ham, vi holder et second look med ham, så skal han lige hjem og tænke. Og tænke, hvad er det nu, processen er i at tænke? Jamen, det er, at man skal stille sig selv nogle spørgsmål og funde nogle svar. Og så har man tænkt, ikke? Men han skal hjem og stille nogle spørgsmål til konen. Men han kan bare ikke, han ved ikke engang, hvad for nogle spørgsmål hun har endnu, men han har nok lavet noget dumt før, og det har hun med i bagagen. Så det, der sker, det er, da vi så skal følge ham op til den tredje gang, så siger han, ej, min kone har sagt nej. Ja, det har vi også været ude for med kvinder, der skal hjem og tænke og spørge manden, og så Ja, siger ja, manden nej, og så bliver det det ikke gælder til mere. begge veje, ikke også? Ja, Men jeg tænker bare på, ham den store, stærke fyr der, og selv kunne tage beslutninger, så kommer han Gud hjem og siger, at min kone har sagt nej. Grunden til, at vi ikke tog hende med, det var, at han kunne selv træffe beslutninger. Så jeg har lært det. Jeg skal have ægtefællen med, og jeg har også lært, hvordan jeg skal spørge ind, for at ægtefællen kommer med. Lad mig prøve lige at give dig et andet eksempel. Jeg har en partner, jeg skal træne op. Han bor i Silkeborg, og så kender han en i Randers. Og jeg har jo fortalt ham, at han skulle huske at have hans ægtefælle eller kæreste med. Nå, så ser vi køre. Hvad så? Har du så sørget for, at hun kommer med? Nej, nej, siger han. Det er slet ikke nødvendigt. Ham der, han er stærk. Han kan godt selv træffe sine beslutninger. Det kan han sagtens selv klare. Okay, siger jeg så. Nu er der ikke mere at gøre, for vi sidder på vej ud, og vi kommer derop, og vi præsenterer for ham. Og den sidste bemærkning, han siger, det skal jeg lige snakke med min kone om. Nå, og så, og så siger jeg, ved du hvad, skal vi så ikke mødes i morgen? Øh, nu har I jo lejlighed helt fra Silkeborg heroppe. Du kommer jo helt fra Aarhus, Kim, så det må jeg selv lige klare. Så siger, ved du hvad, vi skal faktisk til Randers i morgen anyway. Og det er jo vores opgave også at svare på de spørgsmål, som en ægtefælle kan have og sådan noget. Og da vi lige kommer op, skal vi så ikke bare mødes med hende også?
Nå ja, men altså, hvis vi var deroppe i forvejen, så var det okay. Og så kommer vi op, og så præsenterer vi for hende. Og hvad tror du, hun siger? Nej, for han er der jo. Og han er hooken op. Men ved du, hvad hun siger? Hun siger, det der, det skal jeg bare. Og jeg vil ind før end dig, Lars Henrik. Hun vil simpelthen placeres før ham. Så tegner vi hende op. Hvad er der sket siden? Hun er flyttet fra ham. Ikke på grund af sin sino, men der var bare noget der. Og nu laver hun forretningen i Norge. Men vi kendte jo ikke hende. Så det forøger jo også antallet af folk, vi kan snakke med. Og det kan da godt være, at det er ægtefælden, der ved det mest. Så hvis jeg har fået ægtefælden med, så er der nogen, der siger, jamen det er da bare lige mig. Hvorfor har du ikke fortalt mig om det før? Og der er også nogen, der siger, jamen, helt mindre, jeg vil ind før dig. Og så sagde han, nå, men det må du godt få lov, det kan så være ligegyldigt, siger han så. Okay. Øhm, så der kan ske alt muligt. Men der er rigtig mange, som er blevet dræbt. Og så hvis vi alligevel får øh, ægtefælden med på et opfølgningsmøde, alligevel af en eller anden grund, så siger det, nå, jamen, jeg troede, det var helt anderledes. Det siger da godt. Det skal du gøre, Hans. Det skal du bare gå i gang med. Se at komme ud og tjene nogle penge her, så vi kan komme på nogle flere weekendture, ikke? Altså, fordi hun vil gerne på weekendtur. Men det, han har sagt, det er, jeg skal måske starte med noget, men hvad er det for noget? Jamen, jeg skal købe sådan en kit til 10.000 kroner. Det kan du godt glemme alt om, har hun så sagt. Fordi hvis der skal bruges nogle penge, så skal vi på weekendtur. Ikke? Men da hun pludselig forstod forretningen og mulighederne, så vil hun gerne have, at han skal ud på weekendtur. Og hun vil gerne hjælpe lidt med, så de kan komme ud på, så, ja, de kunne få noget bedre økonomi til at komme ud på mange flere weekendture. Så når nu vi ved, at der er rådgivere derude, så skal vi vide, at rådgiverne, de er jo virkelig, virkelig på den. Nu skal de til at rådgive på noget, de ikke har forstand på. Og hvordan er scenariet? Jamen hvad nu, hvis de sagde, det skal du bare gå i gang med, og det så viste sig ikke var godt? Hvem får så skylden? Det gør rådgiveren, der sagde, det var dig, der sagde, at jeg skulle gå i gang. Så det er bare meget mere sikkert at sige, jeg tror lige, du skal tænke dig lidt om. Så, så, yes. Og ved du hvad, der er nogen, de siger, behøver vi have dine forældre med? Og når de siger sådan her, så siger de, nej, det kan jeg sagtens klare, men det gør de. Så de stryger hjem og snakker med far og mor. Men hvis du spørger på en anden måde, så kommer de med. Så du skal sige, hvis du skal lave noget med forretning, hvem plejer du så at snakke med? Du plejer vel egentlig at snakke med dine forældre. Gør du ikke det? Jo. Men skal vi så ikke lade dem lytte med, så I kan snakke sammen bagefter? Tænker du ikke, det synes jeg vil være en god idé? Og så, det vil sige, du giver dem ikke bare lov til det. Du siger, det er da nærmest normalt. Man plejer vel Der er lige at også en snakke med anden det. ting, Kim, Ja, i det her, det er jo det der med, hvis du præsenterer for en, ja. og så går de hjem til ægtefællen og fortæller måske 5% af det, de kan huske. Og de kan slet Og, ikke svare på deres spørgsmål. nej, Fordi dem og havde de de ikke bliver selv. fuldstændig skudt ned mange gange. Ja, lige præcis. Og, og Nej, dem der ægtefælle, de skal snakke med, de siger, jamen, det er da godt, at du har fået noget arbejde, men jeg forstår ikke, hvorfor du skal betale for at få arbejde. Det har jeg da aldrig hørt om før. Men det er, fordi jeg aldrig prøvet at lave forretning før. Alle forretninger, det koster noget at komme i gang. Der er investeringer. Nogle gange skal man ned eller i banken og låne. Men her, der er deres egen forretning, men det er jo sindssygt billigt. Der er egentlig ikke nogen risiko, fordi de kan trække det hele fra og alt muligt. Der er så meget, men det kan de ikke svare på, for det har de ikke lige sådan tænkt over at kunne svare på det. Og så bliver det havlet ned. Men hvis ja. vi er der, så kan vi forklare det. Og vi siger det allerede tidligt. Vi siger, det her det er Og egentlig så, en også, god så er der forretning. også en anden ting, Kim, Ja, at hvis jeg skal fortælle, hvis det var, hvis jeg skulle præsentere for min ægtefælle, ja, han vil lytte på en anden måde til dig, for eksempel. Fordi vi er jo vant til at køre wow, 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 du ved. ja, ja. Så det lyder bare sådan, når jeg fortæller noget, og de lytter med deres egen forståelse.
Ja, lige præcis. Det gør, de lytter på en helt anden måde, når det er en fremmed, der Der er nogen, der er præsenterer. ved at snøre min ægte mand. Der er nogen, der er ved at snøre min kone derude. Nu skal jeg lige passe på der. Og for øvrigt, hvis de så skal bruge noget tid på det, øh, nogle aftener, så er det egentlig meget bedre, at de sidder og man ser mine fødder. Så bliv du bare hjemme. Det er da også noget mærkeligt noget, det der, ikke? Nå, men i hvert fald, der kan være en hel masse scenarier der. Vi skal bare Ja, have ægtefællen med. Ja, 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 ja. Helt, ja, ja. helt sikkert. Ja, Jeg prøver her. Lad mig give dig et andet eksempel. Dengang vi havde med kaffe og gøre noget af verdens bedste kaffe, så står vi ude. Der er nogen, der har sagt, at vi skal hen og stå ved nogen, så der kommer nogen forbi og sådan noget. Det, det synes jeg er meget svært med kolde kontakter og, der, og specielt med sådan noget her. Så, så kommer der en forbi, og så vil hun smage noget kaffe, og så hold da fast. Så god kaffe kan vi ikke engang lave derhjemme. Og min mand, han er helt vild med kaffe. Det tror jeg bare, at det skal han da bare have. Så skal hun gå hjem og fortælle manden om det. Problemet er, manden ved, hun plejer egentlig ikke rigtig sådan at drikke kaffe. Så hvis hun kan lide kaffen, så er det nok noget forfærdeligt tyndt sprøjt. Øh, og han vil gerne have en kraftig espresso. Så selvfølgelig kan hun ikke sælge den til ham. Ej, nu skal det lige et eller andet. Men hun er helt sikker på, at det var bare lige noget for ham. Men hvis han havde stået derude, så kunne jeg have givet ham en espresso, i stedet for at jeg gav hende en mild kaffe latte, fordi det kunne hun godt lide. Så hun kan, det dur bare ikke. Så det er derfor, vi skal have begge folk med. Ja, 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 lige præcis. Så, det er så godt. ja. Ja, Så anyway, men så der vil være noget, som du allerede forstår. Derfor så siger jeg, hvis nu at du skulle i en invitation, hvis nu du skulle gøre noget, Hans, som kunne ændre på hele livssituationen derhjemme, så plejer du jo lige at snakke med din kone om det. Gør du ikke det? Og så kan du godt høre på den måde, jeg siger det. Det forventer jeg, at man gør, hvis man er ordentlig, ikke? Så siger han, jo, jo, selvfølgelig gør jeg det. Men så sagde Hans, du behøver vel ikke snakke med din kone om det, hvis du skal træffe nogle beslutninger, vel? Nej, det gør jeg ikke, men det gør han. Så gør det let for folk ved at have forventningen om, det gør man da, ikke? Så får vi meget bedre møder. Meget bedre møder. Det var lige lidt omkring de 4D'er. Når vi møder D, og det kan jo se lidt anderledes ud i en anden forklædning, kusinen eller et eller andet. Hvad skal vi så gøre? Skal vi så være til at ikke få fat i hinanden, eller skal det være sådan, at så snakker vi altid lidt sammen, så vi kan finde ud af, hvad var det egentlig, der skete der? Hvad tænker du? Ja. Så prøv at her. Det, jeg siger til dig nu, det er sådan set det, du også skal sige til din partner. Kan vi aftale, eller jeg siger sådan her, de her drømmestjælere, skuffelser, tvivl, er det noget, der vil dig det godt? Er det nogle følelser, der får dig til at lykkes, eller nogle følelser, der får dig til at holde tilbage? Og så siger de jo ofte, jamen det er jo noget, de vil mig det egentlig ikke godt, de vil bare stoppe mig. Lige præcis. Men jeg er kommet forbi dem. Jeg ved, hvordan man håndterer dem. Så skal vi ikke lave en aftale om, hvis du møder nogle drømmestjæler, eller nogle skuffelser, eller noget tvivl, skal vi så ikke lige ringe ved og se, om der er noget, vi kan lære ud af det her, forstå, hvad det egentlig var, der skete. Så hvis man laver den her samarbejdsaftale, så kan vi finde ud af det. Men hvis det er sådan noget med, at man ikke kan, man pludselig ikke kan komme i kontakt med vedkommende mere, så får vi det aldrig løst. Så skal vi ikke bare lave den aftale? Og så laver du den samme aftale med din partner, og så laver de den samme aftale med deres partner. Så, så her er tingene. Når
når vi har set på, hvad der kan lade sig gøre, og hvis vi er lidt begejstrede for det, så bliver vi nødt til at snakke om det her. Fordi hvis vi ikke snakker om det, du sagde bare, at det ville blive en dans på roser, men nu mødte jeg jo en negativ person derude. Jeg følte mig fuldkommen klædt af, og så gør det mere ondt, end hvis man vidste, at de eksisterer derude. Fordi, det er jo bare det var en af D'erne. Ikke også? For det er træls at blive taget uforberedt med bukserne nede, ikke? Så planter den sig ned. Er der andre ting, du ikke har fortalt, så det er egentlig meget rart at fortælle det på forhånd. Så er du til at stole på, jeg siger, de kommer. Jeg kan ikke lige sige helt nøjagtigt, hvornår det kommer, men de kommer. Og sådan er det bare. Og sådan er det også, hvis man skal lære at spille guitar. Der kommer også nogle fra hende. Men hvis man brænder for det og siger, det er vigtigt at lære at spille guitar, end at bare fordi jeg ikke har fået købt strenge, og så ikke kunne spille min streng, så næste gang, så har jeg bare nogle flere strenge med. Altså, og så videre, ikke? Altså, fordi jeg skal lykkes. Og det er det samme med Sensino, ikke? Altså, og dem, der spiller fodbold, man tror, de er stjerne, men ja, men de har bare lige spillet fodbold, siden de var 4 år, du ved ikke også. De har gjort det så mange år, ikke? Så når de dukker op som sådan en raket, så er det ikke en raket. De har trænet i rigtig, rigtig lang tid før. Alright, nu har vi snakket om de 4 D'er. Der er faktisk andre 4 D'er, og det er dem, der skal til for at lykkes. Skal vi prøve at høre om dem? Nu er vi i gang her. Man skal have et brændende ønske. Det hedder a desire. Noget jeg virkelig godt kunne tænke mig. Så skal man lave en decision. Jeg skal lave en beslutning om, jeg gør det. Altså, man kan godt have, der er faktisk flere beslutninger. Et, jeg køber et kit, men jeg har egentlig ikke rigtig sådan lavet en beslutning om, at jeg gør det, der skal til. Så jeg skal lave en beslutning om, at nu kobler jeg målet sammen med, at her er der pludselig den mulighed, jeg ikke har haft før. Jeg kan komme meget bedre sted hen. Jeg laver en beslutning om, at jeg gør det, også selvom der kommer nogle drømmestjæler, eller jeg har en dag, hvor jeg blev skuffet, hvor en virkelig havde regnet med, og så siger de nej. Ikke? Det er en skuffelse, man kan få. Så man skal altså lave en beslutning om, at nu gør man det, og man gør det nok til, at man kan lykkes. Og den plan, den skal vi selvfølgelig kigge på lige om lidt, men det er altså, man skal have lavet en decision. Den tredje, det er, at man skal have disciplin. Der er mange, der tror, at disciplin, det er noget træls noget. Nej, selvdisciplin, det er faktisk det, der kommer til at give dig friheden. Og nu skal jeg jo lige sige, hvordan jeg formulerer det. Disciplin, det er, jeg gør det, jeg sagde, jeg ville gøre. Også lang tid efter, at den følelse, jeg havde lige da jeg sagde det, den ikke er der. Fordi der er regnvejrsdage. Og hvis man er cykelrytter, og man skal vinde Tour de France, så må man også ud og træne de dage, hvor det regner. Altså, men man gør det, fordi man vil stå ved sig selv, man vil ikke svigte sig selv. Så disciplinen, det er, at jeg gør det, der skal til. Jeg holder det tempo, der skal til, således jeg når derhen, hvor jeg gerne vil, til tiden. Og så er der den fjerde, det er determination. Jeg bliver ved med at gøre det, hele vejen. Jeg fuldfører, til at få succes. Den succes, jeg vil have. Det er de ting, der skal til for at få succes. De her, de er træls. Men de her, de er gode. Og hvis du tænker dig om, hvis du sidder ude ved en partner, og han siger, hvad vil du, Latterpon? Så siger han, jeg vil derhen, og det har jeg besluttet mig for, det kommer jeg til at nå. Så siger han, nå, han har taget beslutningen. Og han gennemfører, jamen så vil jeg gerne med. Hvis det er sådan en, der siger,
Jeg ved ikke rigtig, om jeg selv tager beslutningen, og hvis jeg siger, at jeg tager beslutningen, så er jeg ikke sikker på, at jeg gennemfører. Men så er de ikke med, fordi det er dig, der ved mere end dem lige nu. De er med på en, der gennemfører. Giver det mening? Så det tror jeg, det er nogle negative idéer og nogle positive idéer. Det er rart at vide. Godt, lad os prøve at sætte os hen og kigge på, hvad for en plan kan vi lave. Hvad skal der til? Okay? Yes. Ja, ja. Så det går vi ind og kigger lidt på nu her. Øhm, jeg har et par vinkler, jeg gerne vil have med ind over, men jeg tror, jeg skal prøve at vise dig en vinkel, som sådan helt praktisk ligger nu, også som dokument, som et arbejdsredskab inde på Sensinos backoffice. Så det vil sige, hvis jeg viser den, så kan du bruge den, fordi du kan have tilgang til den, og det kan din partner også, så den er meget duplikerbar. Så jeg starter lige med den, og så tager jeg lige en lille krølle på den til sidst for at sige, hvad er det så helt nøjagtigt, jeg skal til med hensyn til tiden. Det kan godt være, jeg skal tage den først. Nej, nu, jeg prøver, ved det.